Fra Greve, Oliver Aersgaard Schulz. Nummer 7 med 90,45 point. Fra Greve, Ebbe Koldkjær. Nummer 6 med 92,15. Fra VIK, Sofus Mølgaard. Nummer 5 med 94,05 fra Hermes, Linus Lund. Den har jeg sagt forkert før. Nummer 4 med 95,20 fra Greve, Mikkel Stockholm. Og det næste navn, jeg råber op, er dansk mester 2012, årgang 203. Et velkendt navn i dansk gymnastik. Hans søn Mickey Magnus Olsen med 107,80. Nummer 2 med 100 point over 85. Fra Greve, Alex Soren. Og kun et halvt point efter. 99,55. Nummer 3, Sanders Svenjes. Så skal vi i gang med de individuelle medaljer. Der er blevet taget